velkommen til start nummer 11 af Morten Brogaard Andersen på Kilen. Start nummer 12, Peter Koksgaard holder sig klar, og hvis hun er ikke god. Start nummer 13, Camilla Vejle holder klar i slutte. Jaguar Nielsen sluttede med 8 fejl. Den skal gå 4 års i morgen. Så den skal gå 4 års i morgen. Okay. Ja, smart lige nu. Ja, det er sgu en lille elegant en.